til Strandcamping. Det er en super fed campingplads, og den er top camping. Det her, det er en af Bones' legepladser. Og de her mooncarts har man så mulighed for at lege. Hvad synes I er godt ved campingpladsen? Alt muligt. Bare alt. Hvad er det er bedst? Hoppen. Nemlig. Som vi kan se, er der også hoppepude, og der er mange, der bruger den. Og det er også rigtig sjovt. Og man kan også spille minigolf. Der er også gynger her, og det er meget sjovt. Og der er også muligheder for at gynge, når man er lille. Så vi kan se, så er der også noget sådan, hvis man har lyst til at være svimmel. Og her er der også noget, det er også lidt drej rundt ting. Man kan faktisk også køre på mooncarts, og det er helt gratis her på legepladsen. Og det er skideskægt. Hej! Ja, det her er også en legeplads. Den er lidt bedre til de større, og nu kommer nogle tøser på svævebanen. Der er faktisk også mulighed for at klatre på noget her, og det er skideskægt. Andersine, Andersen og Rip Rap. Det her er så den mindste legeplads her på Bones Strandcamping. Det er også den, der er egnet for de mindste børn. Men vi er 10-12 år, og vi synes stadig, det er sjovt. Ja, der er faktisk også meget pæne badeværelser her. Der er knager til at hænge sin jakke, der er pæne håndvaske og meget pænt toilet. Der er også mulighed for at lege et baderum. Der er både bruser, håndvask, og man kan faktisk også stille sine ting på den her. Og så det smarte ved det er, at før man kan gå i bad, skal man bruge det her. Og det koster penge at bruge det, men man har betalt det først. Så sætter man den på, der, altså kører den ned, og så virker det. Ja, nu er vi i receptionen, og her er mulighed for at fylde kortet op. Og herovre er vi ved at lave toskerum, som I kan se starte. Ja, her er næsten lige kommet nye ovne, og imens man laver mad, har man muligheden for at se fjernsyn. Og herovre vasker jeg op. Og det er så kiosken. Ja, man kan faktisk købe rigtig mange ting. Men jeg synes, jeg er blevet lidt tør i halsen, så jeg tror, jeg går og køber mig en juice. Kig jer lidt omkring. Det er en god butik. Ja, der er jo også muligheden at købe nogle bamser, ikke? Hvad kunne gøres bedre? Ikke en skide. Synes du, der er noget, der er dårligt på campingpladsen? Nej, det er nok derfor, det hedder Top Camping. Den er helt tip-top.